Hvad for et spil har I valgt? Ja. Yes. Det, Det gyser til nu. Nej. Og det er first person. Hawk Studios. Det her. Hogtur? Was ist diese? Jeg vidste, du ville sige det. Jeg vidste, du ville sige det. Jeg vidste det, da jeg sagde det. Ja, det ser bare så... Silent Night. Silent Nine. Another even another lonely walk home. Another lonely walk home. Ja, den er simpelthen... 12 hours on Hours the on the factory line. My hands still will stop. I should call my sister, but we haven't talked since the fight. Talked, vi laver brash. A quiet night in the cabin. Hvor er skidtbolden henne? Can Man har I brug just for den. wanted to silence night. Slet. Hvorfor ligger der en... Okay. Ej, du ser så slævet ud, Frederik. Jeg har aldrig set Ikke joint egentlig. Okay. Nej. Men du er hav. 3 wood. Jeg glemmer godt nok Skal jeg meget. finde- Burde den måde. Ja, det gør meget mere hyggeligt, når I mødte der. Der var noget, der løb forbi. Det er sgu natte. Jeg cykler. La dit. Der er en furry. Wuff. Frederik, vi er lidt alene. Vi har ikke den emote. De cykler begge to. Jeg har vi noget. cykler Vent. Jeg har... Så tror vi gået for langt. Vent. Jeg har noget. Travel. Han der. Men jeg har... Vent. Hov, nej, forkert. Vent, du skal nok. Walk button. Der, så! Så nu er vi klar, vi kører derude. They see us rolling. Oh shit, wrong way. See us rolling. Det her spil har aldrig været mere uhyggeligt. Jeg fandt pick firewood. Så, I got it. Fordi det der er mere. Cap. Sådan der. Okay, vi Man kan kører se stille og alle roligt sine tilbage, emotes før nu, vi det er skal være kinda samlet. crazy. Ja. Jeg var her, men jeg skal lige finde en anden bil. Eller travel. Det er han en bil at køre i. Så kører jeg fandt et futtog åbenbart. Nu kører vi. En god bil, det der brede. Det er en Lego. Nu kører jeg på en anden. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Oh my Rap, god. rap, tror jeg. Vi er hjemme. Dejligt varmt. Så Så lukker jeg bare døren. det er lige Det åbent. er ikke. Kan I ikke åbne døren? Kører hjem igen. Vi er færdige. Hov. Åh, Cook food. Quest complete. Vi cooker her inden. Der er nogen, der banker på. Er det jer? Kunne der blive? Der er sgu en Santa Claus. I er ude med ham, det ved I godt, ikke? Det har jeg da ikke særlig alle om. nu kan jeg bare sige... Ja, man kan se, Draw, han er udenfor. Let me in. Let me in. Oh my god, a present for me. It's for me. Tror I, der er et hoved Der er der sikkert drugs i den. Top boss. Ej, okay. What the fuck? Jeg tror, det er Michael Jackson in disguise. Tror jeg da også, det der. Ja, det tror jeg også. På den måde, han der Men er det Kul? lort? Ej, vi har fået kul. Det er kul. Lort! Jeg troede, det var lort. Vi er dead. Jeg kom med den idé. Så kan vi jo holde varmen. Det er faktisk meget fint. Der er nogen, der Kul, ringer. kul, Er kul. der nogen, der Så er ved? vi henne. Hov, halløj. I'm here. Oh my god, vi er en mand. Help me. I'm still at the office. Jeg tror, det er sådan, du sagde, Someone I'm broke in. filthy. You Dancing have on to my come now. sister. I'm Now! Oh my god, han kommer. What? Ja, den har jeg fået. Den kan jeg være med på. Jeg skal lige finde den. Ej, hvor er der mange emotes. Jeg er overvældet. Jeg kan ikke finde den. Jeg får stress. Oh my god. Så kører vi! Yes! Det er smukt. If we face it like this.
Oh my god. Skal vi gå ind imens? Oh my god. Mig i centrum. Mig i centrum. The fuck? Nå, ja. Det er bare Frede, der smutter. Ja. Er det bare Jeg kommer med! Farvel. Entering the entering office. the office? If. Fik. Officer. Oh. Øj, der er mange Oh my god, det er mini plitten. Den er ikke engang så hurtigt mere. Det er nerfet den. De har nerfet den emote. Det er en julesang, faktisk. Det er julesang. Fortnite julesang. Nå. Der er nogen, der ringer. I er for travlt med alt muligt andet. Tager den. Jeg får nærmest French nu, eller hvad? Ja, det. Ja, skal vi holde øje med dem? Hello? Hello, hello? Purple guy, nu er det red guy. True and true, what? Og kan jeg join den? Skal vi hen? Sådan der. Der er en pil, hvor vi skal hen. Ja, lad os følge pillen i sådan her. Hvor er pillen? Jamen, der må da være en vej. Der er en trap. Der er i hvert fald Åh, en trap. basement. Ja, lad os gå. Nej, jeg kom af den. Run another way. Så er du for hurtig! Så går det opad. Det er en god lysskilt, det her. Jeg synes, det går sygt langsomt. Nej, det går sygt langt. Der var 0. Rawr. Uff. Fred, du får al contenten. Oh my god, Slee. Nej, vent, prøv lige at stå der. Prøv lige at stå. Godt, Fred, nu laver det din walk. Okay. Okay. Ej, jeg vil have den. Ej, jeg vil Er det bare mig, eller er den højere? Er den ikke højere? Prøv at stå stille. Højere? Jo, men den er højere. Er du højere nok? Ej, den er smuk. Damn. Jeg prøver sådan en sky eller sådan noget. Det er så Slee. Den er virkelig flot. Der er en Santa derinde. Se, der sagde. Santa baby. Hey, I'm hiding in the basement. Save me! Okay, der er en note, der siger, at der er nogen, der har brug for hjælp i basementen. Hvad laver han herovre? Gider vi hjælpe dem? Hey, sir. Er det egentlig en glitch, at han er der? Eller sådan noget? Det ligner det lidt. Jeg gider vi egentlig hjælpe vores søster. Read Hey, computer. har de en der basement? Hold da kæft. Oj. Ja, vi kan jo godt se, at han er i hjørnet. Det er jo ikke... Var det meningen? Ja, den har vi registreret. Oh. Nu. Ej, stolen bevæger sig. Ej. Ej, jo, mand. You spin me right. Den tager bare på stolen. Kan man hoppe på den? Oh my god. Come on. Vi skal ned i basement. Kan vi egentlig komme herind? Kan vi ikke bare crouch? Jo. Det er easy. They see me crown. They see me crouching. Jeg kan komme under. Basement I er klar. love it. Er du for høj, Fred? Ja. Hvad er prøvemode, sagde Hvad jeg? var det? Det var døren. Hvis... Skete der? Vi skal ned her. Der er hunde. Knock knock. Door to lobby. Find your sister. Okay, så vi skal ned i hvad her? kælderen. Basement. Room, Come on, room. sister. Ho, ho, ho. Til at Requires finde power. power supply. Nå, vi skal have noget power, guys. Power of friendship. My god. Jeg skal lige over det på toilet. Giv mig lige 2 sek. Jo. Hey, hvad laver du? Laver du? Jeg går på toilet. Nå, du skal ikke på toilet rigtigt. Eller Det tror jeg mit rigtigt. ja, jeg tænkte, nå, det er da valgt nok. Hvis man skal, så skal man. Har du skidt i Det er rigtigt. vasken, Oliver? Ja, jeg kan mig. Hvorfor de vasken? Det lyder ikke så lækkert. Prøv at komme her, Fred. Kom. Ja. Prøv at se, kig i vasken, og så kan du se, hvorfor jeg spørger. Jeg har fundet et keycard. Ja. Yeah, go. Hvor fandt de det henne? Jeg cleaner det. Det lå bare på jorden. Nå.
Santa. Hold da kæft! Han kommer... Hvorfor så? Er han efter os? Løb nu. Det godt lige. Nå ja, det skal vi. Hvorhen? Hvorhen? Jeg kan ikke løbe. Sig han er ved dig. Kan I løbe? Så, bagved dig. Bare lige bag dig, siger du. Jeg kan legit ikke løbe. Nej, det kan du ikke. Op. No power. Jeg forstår. Jeg kan ikke op det! I må, altså, det er godt, jeg kan... Så kan du bare blive den nu. Det er godt, jeg har min Dead by Daylight tonning. Det er godt, Fred. Ja, du har styr på det. Fuck. Ja. Han finder af, hvor han er hen. Her er det her. Fuck, han lækker. Ej, han danser. Gregory. Lige pik der. Oh shit. Han er lidt kinky. That got a surprise for you. Han er legit in my Det er som om, han ass. ikke rigtig gør noget. The door to the basement needs to be powered. Okay, så vi skal finde power. Han gør det. Han gør det. Han slår mig. Det må man ikke. Ja. Det er ikke okay. Go to the basement! Oliver har gjort det helt for os! Løb! Ja. Det Løb er ind i godt, det. du løber Ravlen, Sille. Du gør det godt! Sådan, Sille. Han slår mig. Ja, han slår. Han dræbte. Han slår. Santa Jeg laver er hjælp også på dig. dernede. Santa er også nede i basement. Santa, Bare baby. lige så jeg ved det. Han er legit i hjørnet af Waste. Han kommer. Hvor fanden er jeg Han på henne? mig. Jeg er død. Han er lige der ved trappen, så kan jeg jo ikke komme ned. Nej! Ej, det er jo ikke fair. Jeg bliver Okay, fucking jeg hjælper. spawn-campet. Jeg hjælper. Okay, han står legit. Jamen, han er ikke spawn-campet. Okay, jeg... Okay, jeg ændrede basement. Jeg tror godt, du kan... Ja, sådan der. Sådan der. Så vidt han bare. Okay, vi worshipper fred. Oh no, I'm gonna get sucked. Han tager din sjæl. I'm gonna punch you. Hvad er der herinde? Santa med grønne sænder. Julemanden. Nu kan vi løbe igen. Der er han flæn af. Wow. Vi kan jo ikke løbe, det er jo så antiklimatisk det her. Ja, det er det virkelig. Jeg troede, det var hurtigt. Det var det ikke. Det var det ikke. Run, guys, run! Op trapperne. Run, Forest, Åbent. run! Det var sådan ret. Så, nu kan jeg snige igen. They are riding my bicycle. Så er han fred. Bicycle. Okay! Hold da kæft. Der er et Where Merry stort Christmas dørdyr we der. wish you a Merry Christmas Åh, de her. Det er det Rudolf. and a Happy New En Year. mus. Eller, ja. Altså hvis den er stor, så er det jo en Men mus. guys, kan I høre mig? Jeg ved ikke, hvem, ja. Jeg ved ikke, hvad mus er på dansk. Mus. Mus. Oxy, hvorfor er du så hurtig? Fordi jeg ikke emoter, ligesom jeg er. We wish you a Merry Christmas. Turn on. Okay, okay, nu er det rigtig Dead by Daylight mode. Okay. Han er faktisk lige der. Holy shit. Man kan ikke efter mig mere, nemmer jeg er delusional. Men en generator her ligner det. Okay, vi skal det faktisk var en. open a gate. Damn, det er virkelig det, var det like. Så er der også 3 generatorer. En generator. Jeg tager den anden. Jeg sørger for, at han Det er bliver god satan. til det. Det er det, jeg er god til i Dead by Daylight. Det er generatoren. Rigtig god til noget andet. Mangler vi en Så mere? må jeg loop. Oh shit, jeg troede han var efter. Ja,
dig. Du må løbe. Det kan jeg godt være mig. Nu kan jeg gøre det her imens. Han er stok. Nu jeg går bare til. Han er stok. Lol. Ja, han Jeg kunne lige bare sådan kigge over mig. Jeg kommer! til... Han er ikke så farlig, når han står der. Lonely, me, you love. Han står bare der og ser dum ud. Det var fordi, jeg hoppede over hegnet, og så kunne han ikke komme videre. Hvorfor er det, at jeg hele tiden kommer ind i bag? Sådan. Det bliver være fred, der kører. Der mangler en. Jeg troede, I var med. Der er jazzmusik nu. Det er hyggeligt. Det bliver lidt mørkt, synes jeg. Oh shit. Ah shit. Jeg kan ikke se noget. Der skal drejes! Sådan her. Der skal Der skal drejes, der drejes. skal drejes. Er det her, vi skal være? Ja. Det lyser lidt. Det er det. Giver lidt gå herind vibes. Ja. Put in code. In og the så put building. in kode. Okay. What the f... Så for sent, så er vi 2 Santa. Oh 6, yeah. 7, 6, Ah. 7. Det er en 6. 1-6. Det var fordi, jeg tror, Ja, En en seks. Der er 7 heroppe, der er 7 Au. heroppe. 7 heroppe, 7 heroppe ovenpå. En Men det er seks, anden sidst. syv. 7 er anden sidst. en Ja. 6 blank 7. Hvad er den sidste? 1, 6 blank 7. Hvorfor er det Det ikke ligger for jumpscare? 1, 6, 7, 7. Den sidste er 7. Den Okay. sidste er Og 7. den anden sidste 1, 6, 7, 7. 1, 6, 7. 6, 7. Jeg vidste, det var 6, 7. Ja. Sådan. Ej, shut up! Hvad sagde han til? Estate Okay, Vault så Keycard. estate code. Ej, nu har vi endelig third person igen. Ja, det laver man. Det er nice. Skal vi så Excel? Okay, vi har Kun én. en key. Okay, fedt. Der er slet ikke 2 til gå. Skal vi finde et andet hus? Okay, vi skal finde et andet hus. Vi skal have Der må være forskellige det. Ja, vil der er ikke andre tage hus, hver der hus. skinner. Herovre, Fred. Jeg tager et andet hus, jeg tager et andet hus. Jeg kommer med Oxy. Vi speedrunner det her. Oh my god, han er hot. Lad mig, Prøv det at er se en ham. labyrinth. Ej, seriøst. Oh my god, det er Der er skippet et toilet. Hej, Santa. Øh, Hvad er det? Pick authority. okay, Vi må bare få den. Det var nemt. det var faktisk mig, der... Det var et først. Nå, jamen vi er allerede done. Okay, vi er allerede done. Vi skulle bare lige få et jumpscare, så vi er også. Skulle I også... Santa, Oh my god. Det er sådan svært. Vi kunne bare Ja, snakke det er med godt ham. med dig, Santa. Når I skulle snakke med ham... Altså, Det kom ud i stedet så for. han gik ned i toilettet. Nå, for Han har sådan. lidt russisk ned til toilettet. Hvad fuck sker der? Er han lidt skibbity? Det er det, hvad? Han er lidt skibelig. Nå, vi Nå. kan gå. Kliks. La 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 la. Der er på, coins. det er en crazy ending. Oh my god, Det er en nu er crazy det boss. Ej, Nej, der Oh my var god, det er søster. skrevet. it's our Det er sister. best Jeg skulle til at sige, jeg vidste ikke, hvem det var, men selvfølgelig er det vores søster. Det var coinsene. Oh my god, Fred, der er allerede klar. Fred, han er allerede klar. Ja. Gregory, we need to fucking... Gregory. Så er vi klar? Gregory. Skal en kanon. Hvorfor er der en rift? Prøv at tage rift. Der er trap musik. Nå, vi kan ikke indtage. Det er nok tilbage. Pick up. Yeah. Au, Hold da kæft, au. mand. Okay, lad være med at gå ind i det, hans kaster. Hjælp bare. Hvad s- Ja. Jeg er død. Help. Det kommer hurtigt som muligt. Fred. Fred. Au! Hjælp! Ja, lad Hvad mig er du op, jo. alene? Nå, Hvem er det, der måner? Altså, hvad fuck foregår? Jeg tror, det er mig, der moaner. Så der er god musik i baggrunden i mindste. Hej. Jeg er ved vej, hvor der Nej. ikke bare er den, der skyder, eller hvad? det er virkelig bolle. Ja. Jo, vi har.
Oh, I'm dead, I'm dead. Ej, fuck. Han er OP. One shutter. Det der moaning der, det lyder virkelig... Har det questionable. Hvor siger du? Ja. Jeg er stadig huske, skal vi sådan lægge den på den røde, eller hvad? Jeg forstår det ikke. Men der er nogen, der har gjort det rigtigt, der. Han Ja, er vi så skal skadet. lægge den på den røde. Åh, nej! Ej, Det er så ikke. Og han kaster. I'm dead. fuck. I'm dead. Okay, det var næsten. Nå, så er jeg bare tilbage. Så snart Frede revivede mig, så blev jeg bare knocked igen. Hvorfor er vi i first person nu? Er det her den Hvad crazy sker for en- ending, han snakker om? Det er lidt crazy, men på den dårlige måde, fordi vi kan ikke Det finde ud kan af at der skade være ham. det, eller have på. Jeg ved ikke, der er nogen, der kan finde ud af at skade ham. Jeg ved stadig ikke, hvordan man gør. Vi skal kaste tingene på en Ej, nu stopper det. rød fælles. Eller de der, Der sker bare ikke noget, når jeg gør kaste det. de der kanoner og slikstyk på de røde fælder. Jeg tror, vi skal I hvert fald det, jeg over gør. til dem, og så over på det røde tryk F. Jeg kommer stille. Han kaster igen. Oh my god. Jeg Oh, ved shit. ikke, Jeg skulle lige til at bruge dig som ammo. Ja. Det kunne have set godt ud. Damn, han fik lige sin stok tilbage i kæben. Ja, han får crazy ting nu. Frede, han du får kunne- shit. Det er godt fået. And kill Evil Santa. A stack of 6 nuclear Holy bombs shit. will Six nuclear bombs. 6 nuclear bomb. Det ligner The Grinch. Thank you. Time to use this 6 nuclear Nuke Santa, I forgive. Forgive. Men vi kunne vælge, om vi skulle nuke ham eller ej. don't forgive. Er der bare nogen, der sagde ja? Bare instant For yes. justice! For justice and glory! Ja. Okay, hvordan ser det ud, når vi nuker ham? Men bliver vi også nuket? Hvad med vores søster? Ja, hun er lige ved siden af. Fuck, ja, hun er brændt nu. Nu vil hun... Det er bare en lille tane, hun fik. Ja. Det er rigtigt. Han mistede arme og hoved. Nå, skal vi lige gennemføre det igen, så vi kan prøve at forgive ham? For det er den crazy ending. Det var det var.